Lad os først tolke dette i tekst. Her ser vi noget interessant om det som krydset himmel og jord, men det første ordet er i begyndelsen. I begyndelsen, som vi ser, husk at det er 3 principper. Det er skaberens begyndelse, begyndelsen af himmelens skabelse og begyndelsen af jordens skabelse. Jord, ok. Dette er vigtigt at forstå, fordi her, fra det som er skaberhandlingen, kommer dette princippet i Johanans bog, ok. Johanan, og i den andre kommer det i Enoks bog, og denne andre kommer i Johanans bog.